Nå, de var da rigtig glade for dragterne, var? Det lyste bare ud af dem. Fandme også flot. Ej, Bjarne, der er noget, jeg må fortælle dig. Mm. Kender du det? Når man møder en, som bare ser en for det, man er. Jeg ved lige præcis, hvad du mener. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal sige det. Ja, for det er ligesom første gang, at der er nogen, der har troet på mig. Endelig er der en, der kender mig så godt og ved, hvor meget det betyder for mig at synge. Ja, også i den grad. Og bakker mig op og siger, at jeg virkelig har talent. Og det må han jo vide. Altså, han er jo Tony Dean. Hvad for noget? Amor, bellissima. Tony! Nej. Nej, er det virkelig til mig? Den skal vist i vand med det samme. Nå, der har vi jo disco-ormen. Jeg hører, I skal lave en demo-video for at kunne deltage i Grand Prix. Ja, den bliver så cool. Vi kan simpelthen ikke undgå at vinde. Sådan er det. Vinde. I er orme. I er skabt til at rode rundt i vores andres kompost. Tror du virkelig, I kan slå manden? Myten. Legenden. Tony Dennis. Nej, men nu har du heller ikke hørt vores nye sound, vel? Så... Det glæder jeg mig til. Utroligt meget, faktisk. Husk at skrue godt op for sangen. Gloria. Vi ses i morgen. Du gør mig åndeløs. Det er ligesom, når jeg hører din helt fantastiske stemme. Virkelig? Syng for mig. Baby, I wanna keep my reputation. I'm a sensation. Helt fantastisk.